Hej sammen og velkommen til en ny video. I dag så skal vi se på mit liv, som jeg I kan se her. Det sker ikke så meget, men ja. Og der er jo også flere ting, man kan se her. Og så kan man også gå herinde på mit hus. Så står det. Det er fint nok godt, og så er der også lige de her ting her. Lige skulle vi se sammen fingre her. Det er fordi, jeg skal lige vende min kamera. Men så der er også mange ting, træ og alt muligt. Så ja. Og mit mål er at ramme 100 subscriber. Og det har I ikke gjort endnu. Men husk at subscribe. Og det, hvis I har lyst til det, så kan I altid ombestemme jer. Og så er der også en lille fodboldspil, altså mange. Og der er min trampolin. Jeg kan lige prøve at hoppe i den og se, om den er rigtig god. Så skal jeg lige til min sko af. Det skal jeg nu lige. Og ja. Og det er til min trampolin. Jeg kan også hoppe rigtig højt. Det er rigtig godt. Og ja. Så skal vi lige tage de her sko på igen. Det kan man jo ikke undvære. Og jeg uploader ikke så mange videoer her for tiden. Næste weekend så kommer jeg ikke til at uploade en video. Men det kommer jeg til at gøre. Fordi når man starter på YouTube, så er det jo en rimelig god idé, at man sådan ligesom snakker om i videoen. Det kan jo kun være noget, hvis det kun er sådan 4 minutter lang eller et eller andet. Så er jeg spillet skateboard. Og det er lige her. Ja, der er lige sådan her. Og så løfgon. Og så har jeg også nogle pose. Den er også rimelig god, og nogle par kejler. De er dårlige. Og ja. Og så vil jeg bare sige tusind tak for den video, og husk at like og subscribe. Det er helt gratis. I kan altid opbestemme. Hej.